Sundhedsfremme, forebyggelse og rehabilitering. Sundhedsfremme, forebyggelse og rehabilitering spiller en stor rolle i vores hverdag og kan have en positiv indvirkning på vores livskvalitet. Målet med sundhedsfremme, forebyggelse og rehabilitering er, at ældre mennesker kan bevare deres sundhed, trivsel og funktionsevne, og således leve et selvstændigt og meningsfuldt liv længst muligt. Aktivitet i dagligdag har stor betydning for at bevare af et godt helbred og for opretholden af funktionsevne hos ældre mennesker. Jeg venter at lave pandekager sammen med børn på plejecenter. Bagning af pandekager er en social aktivitet, der kan fremme social samvær og fællesskab, hvilket er vigtigt for den mentale sundhed og trivsel. Pandekagebagning kan spille en vigtig rolle i rehabilitering. At blande ingredienser, hælde dej og vende pandekager kræver fin motorisk færdighed. Dette kan øge og forbedre deres evne at følge en opskrift, måle ingredienser og holde styr på flere ting i processen, kan stimulere de kognitive funktioner som hukommelse, opmærksomhed og problemløsning. Det har altid været min svaghed. Jeg har altid været meget glad for mit fag. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. For video, Moho-model har fokus på, hvad motiverer borgeren til aktiviteten. Aktiviteten udøvelse afhængig af, hvad der berører mennesker selv, viljer, vaner og udøvelse. Aktiviteten og deltagelse er et samspil mellem mennesker, aktiviteten og omgivelserne. Børn elsker at smage og dufter af fest pandekager. Pandekagebagning er en hyggelig en tradition. Nogle børn gør det sammen med familie eller venner. Fælles køkkenmiljøet og de sociale omgivelser kan påvirke børns motivation. Plejecenter har et hyggeligt køkken, det der øger lyst til at bage. I forbindelse med nærmeste udviklingszone, de beskriver afstand mellem, hvad børn kan gøre uden hjælp, og hvad de kan opnå med vejledning og støtte. Det kan være gennem deres erfaring fra tidligere, når aktiviteten er tilpasset udfordringerne og matcher børns færdighed, er der mulighed for, at børn oplever flow. Det er en tilstand for dyb koncentration, hvor tiden kan føles som om den står stille, og man er fuldt opslugt af det, man laver. Aaron Antonovsky har fokuseret på oplever af sammenhæng, som består af begribelighed, håndterbarhed og meningsfuldhed. Aktivitet skal give interesse og mening. Når den giver mening, bliver børn motiveret. Pandekagebagning kan vægte varme minder og følelser fra tidligere tid, især hvis det var en almindelig aktivitet i deres liv. Dette kan give en følelse af glæde og tryghed. Aktiviteten kan give følelse af præstation og mestring. Det kan støtte deres selvtillid og selvværd. Den dufter og smag af pandekager giver sensorisk stimulering, som kan gavne for kognitive funktioner. Aktiviteten, som gjorde et indtryk på os, der var fokus skal ligge på portionen frem for deres sygdom, at borgeren er et helt menneske, som har en indflydelse på sit eget forløb. Selvom man har en demens, man har stadigvæk en drømme og håb. Det er en aktivitet, der er simpel nok til, at det kan bringe en følelse af normalitet og tryghed, kan også skabe dyrebare øjeblikke for glæde og samhørighed. At den støtter børn med demens handler ikke kun om at håndtere symptomerne, men også om at hjælpe dem med
at leve et rigt og meningsfuldt liv. Det kan inkludere at engagere sig i aktiviteten, de nyder og opmuntre dem til at følge deres drøm og håb. Interview Tina Jacobsen, fysioterapeut i distrikt Nordmark-Vejler. Og Tina fortæller, at arbejde for at fremme beboers generelle sundhed og trive, som personale hjælper beboerne med daglige aktiviteter, som behandling, påklædning og medicin, for at sikre deres komfort og værdighed, og sikre, at beboere får den nødvendige ernæring for at opretholde deres helbred, og tilbyde aktiviteter via dagcenter for at forebygge ensomhed. I forhold initiativer for at fremme fysiske aktiviteter, der fokuserer på at genopbygge og vedligeholde vores evner til at udføre de daglige gøremål gennem EDN, mulighed for at blive mere senior og dermed have større kontrol over eget liv og livskvalitet. At kunne udføre basale daglige aktiviteter er nøgler til at leve et selvstændigt og meningsfuldt liv. Tina har fortalt, tiltag har i for at reducere risiko for fandulykker blandt beboere. De observerer borgerfunktion evner, især gangfunktion, relevant hjælpemiddel, APV og bivirkning af medicin, så der kontakter af læge i forhånd fandudredning. Og på distrikt Nordmark har håndteret i forebygger infektioner, især influenza-sæson. Tina har fortalt os, at det har tilbudt både borgere og personale bliver vaccineret både mod influenza, gyhygiejne, korrekt håndvask, brug relevant væremidler. Og Tina fortæller personale roller i at håndtere tidligere tegn på sygdom hos beboerne. Personale observerer beboere under daglige aktiviteter og kan hurtigt opdage ændringer i adfærd, humør og fysisk tilstand. Dokumentation, tværfaglig samarbejde og spiller hinanden gode. Og til sidst, Tina fortæller om måden for rehabilitering forløb og hvordan måler i fremskridt. På distrikt Nordmark opstår samtale med borgere sat til mål ud fra deres behov, sat kort og langsigtet mål. Fremskridtene kan måles ved observationer og evalueringer i forbindelse med samtaler med beboerne og deres pårørende for at få indsigt i deres oplevelser af fremskridt og trivsel.